Hej med dig, og velkommen til en kort instruktionsvideo i, hvordan man spiller spillet Den Levende By. Det første, I skal gøre, det er at finde startpunktet. Nu er spillet i gang. Det, I skal gøre nu, det er, at I bliver bedt om at finde nogle forskellige personer. Den måde, I gør det på, det er ved at tage jeres kikkert, og så kigger I ikke ned, men ud over minibyen. Og der vil I kunne se personen svæve oppe i luften, og så er det meningen, I skal bevæge jer i den retning. Nu kigger jeg her, så kan jeg se, herover er den person, jeg skal finde, og derfor så går jeg i den retning. Når I går rundt i gaderne, så kan I med fordel stoppe op og stå og kigge lidt ned på vejene. Her vil der rende dyr og soldater og mennesker rundt i gaderne i lille format. Men pas på med at gå for meget med kikkerten oppe, mens I bevæger jer rundt. Det er lige vigtigt at orientere sig, mens man går. Nu har jeg fundet det første skilt, den første person, jeg skal snakke med. For at komme i kontakt med personen, der stiller jeg mig op med min kikkert, og så fokuserer jeg direkte på skiltet, hvorefter personen går i gang med at snakke til mig. Personerne, I møder på jeres vej, vil stille jer nogle forskellige opgaver. I får nogle instruktioner i, hvordan I skal løse opgaverne. Når opgaverne er løst, og I har snakket med nogle forskellige personer, så har I gennemført spillet. Rigtig god fornøjelse.